Jeg vil så gerne gennemgå beviset for f af x er lige 1 over x. Den her funktion får den afledte funktion, som hedder minus 1 over x i anden. Måden man beviser det her på, det er ved at man bruger 60-trinsreglen, og 60-trinsreglen går ud på, at man bestemmer differenskoefficienten, reducerer udtrykket, og så bestemmer man grænseværdien. Så det første vi lige gør, det er for at bestemme differenskoefficienten, så skriver vi lige differenskoefficienten op. Og det er også det her, vi havde før, da vi beviste differenskoefficienten, nemlig at f af x 0 plus h minus f af x 0 divideret med h. Det man så gør, det er, at man så indsætter den her funktion, vi har i udtrykket, og det kommer til at se sådan her ud. Det bliver så 1 over x0 plus h minus 1 over x0 divideret med h. Så har vi så bestemt differenskoefficienten, så det er trin 1. I trin 2 skal vi så reducere udtrykket. Og det første vi gør, det er, skriver lige op igen, det er, at vi sådan set gerne vil lægge de her to brøker sammen, eller trække dem fra hinanden. Vi vil gerne slå det sammen sådan til en brøk. Og måden man gør det på, det er ved at man finder samme fællesnævner, som også er en brøkregneregel. Så det giver altså, her der ganger vi ind med x0, og det giver at x0 divideret med x0 gange x0 plus h, minus, herover gør vi så det, at vi ganger med x0 plus h, for ligesom at få den samme fællesnævner. Så det bliver x0 plus h divideret med x0, jeg kan skrive det, gange x0 plus h. Yes, og så skal det selvfølgelig divideres med h, som er skrevet her. Så vender vi lige papiret op, for at gøre plads. Det vi gør, det bliver så, at x0, når vi ligesom trækker de her to brøker frem, eller finder differensen af de her to brøker, giver så x0 minus x0 plus h, divideret med x0 gange med x0 plus h. Og så selvfølgelig divideret med h. Det vi så kan gøre her, det er, at vi ophæver den her minusparentes ved at ændre fortegnet inde i parentesen, som selvfølgelig er sådan en parentesregel. Så det giver simpelthen x0 minus x0 minus h divideret med x0 gange x0 plus h divideret med h. Det næste vi så kan gøre her, det er, at der er en brøkregneregel, der hedder, at når vi har en brøk, der er divideret med et tal, så kan vi gange tallet i nævneren. Så det gør vi lige. x0 minus x0 minus h divideret x0 gange h gange h. Ja. Og heroppe kan vi jo så bare udregne. Der står x0 minus x0. Det giver ikke noget. Ja, det giver 0. Så får vi minus h divideret med x0 gange x plus h gange h. Det næste vi så kan gøre her, det er, at vi kan se, at vi både har h i
tæller og en nævner, og det kan så simpelthen forkortes. Dog kan vi ikke fjerne fortegnet helt, men det bliver så minus 1, og så divideret med x0 gange x0 plus h. Yes. Og så er vi sådan set ved at være så langt vi kan komme, fordi nu skal vi i gang med trin 3, som handler om at finde grænseværdien. Og det skrives jo på den her måde med lim, og vi lader så h gå mod 0. For den her funktion, som vi nu, eller det her udtryk, som vi har fundet her, som er minus 1, divideret med x0 gange x0 plus h. Og det der simpelthen sker, når man så siger x, eller når man lader h gå mod 0, det er jo, at det bliver så småt, så det næsten ikke er der mere. Så man fjerner faktisk h'et for udtrykket, og det bliver så, at minus 1 divideret med x0 gange x0. Og det kan vi jo så igen forkorte en lille smule, nemlig ved at sige, at x0 gange x0, det giver x0 i anden, så det kommer til at se sådan her ud. Yes. Og der kan vi jo så se, at vi faktisk har fundet den funktion, vi skulle, eller den afledte funktion, som vi skulle. Og derfor kan vi så skrive her, at f mærke af x er lig minus 1 divideret med x0, eller x i anden. Og hermed er funktionen, der hedder 1 over x, bevist, at f mærke af x bliver til minus 1 divideret med x